Nå, nu tænder jeg kameraet her, bare for en sikkerheds skyld, og se hvad der sker. Lige efter leveling. Jeg synes, den presset ned mod pladen. Det er jo ikke meningen. Lad os se. Åh, der skal noget op. Og noget mere op, hvis der overhovedet kommer noget filament. Noget mere op. Kommer der noget filament? Mere op. Mere op. 3, 4, 5, 6, 7. 7, 8 gange op. En gang til. 2 gange mere. En gang mere. Ah, nu tager den ikke fat på den her glasplade, eller hvad det er for noget. Ej, der gider den ikke at tage fat. Så lige 2 takker ned. Den er ved at lave en bremser. Det haster ikke så meget. Nu. Vi tager det der fnuller væk. Startet væk. Ned. Herhen går det galt. Her er det okay-agtigt. Nu ved jeg ikke, nu har jeg aldrig været glad for de her glasplader. Det der andet Van Hauge magnet har plade, det er fint. Det her duer så heller ikke. Jeg vidste nok ikke, hvad jeg skal gøre. Så her har det fint fat. Fint fat. Og der går det galt, selvom den har været auto-levelet. Og de der punkter, de er som udgangspunkt lige høje.